Okay, 20 års krise, det er den her. Og det har jeg set rigtig mange gange. Det her, vakuumslangen, som gør simpelthen, at benzinpumpen, den kører. Men så sker der det sådan cirka 20 år. Hvad sker der så? Den har været sat fast med noget, et eller andet slags lim, tror jeg, metallim. Men det er den ikke, og så begynder den at vogge, og så ryger den sgu af. Prøv at se her. Guk. Og når den ryger af, hvad er der så ikke? Ja, nu skal I bare høre, så er der ikke noget vakuum. Når der ikke er noget vakuum, så kører pumpen ikke. Og så det er vakuum, og det overtryk, den skal bruge nede fra krumtophuset. Det fiser bare ud af hende, det hul der, og det er brugt til en skid. Bruger vi noget af det her smadret skægge epoxy lim til metal. Det ser sådan der ud. Og hvis det fiser ind på den anden side, så ryger jeg ned i krumtophuset, og så begynder gården at græde igen. Kan man se noget? Det ved jeg ikke, kan man det. Det skal i hvert fald renses. Og imens, så finder jeg et eller andet at stoppe det hul der med, ned til krumtoppen. Så kan vi arbejde med den, uden at der sker for meget med. Fine, meget, meget tynd blomsterpind. Ind i hullet. Ja, hvad den der der. Det kan være lidt drille. Den der der. Den der, som mor ville have sagt. Eller som man siger et eller andet sted herovre i udkants Jylland. Den får bare lige et par ture der, ikke? Det skulle være godt. Ikke? Sådan der, man. Sådan der. Skal den ikke på lampen. Jeg giver den altid lige lidt med den her. Med søsters hånd, som vi siger. Det er bare lige sådan der. Det behøver sgu ikke at være så fantastisk. Er det ikke godt nok? Er det ikke bare godt nok, mand? Det er da pisse godt nok. Nu er det den fætter der. Hul i den. Og så blander den de to der. Der er ligesom to tuber. Og så er der, det kan jeg ikke huske, der er sådan en, hvor man ikke kan komme til at den sidder der. En under en firkant, det tror jeg nok. Og så har vi simpelthen den der skal vende den rigtige vej. Flad side, flad dyt, og så skal den gå der. Der er to farver, de her ikke, at man kan se. Og så kører man den der rundt. Så bliver det totalt kaos her, men og det der, det bliver bare blandet rundt. Så man kan se, at der ikke er striber i. Så tager vi bare det her lort. Skulle den gerne være hele vejen rundt. Så er der ikke for lidt i hvert fald. Det er sgu godt nok, det der. Det er pissegodt, men det holder. Og den der skal der lige tørres af en gang. Ellers går den virkelig ikke. Så tror jeg først, vi bruger den rigtige i morgen, ikke? Og dagen efter. Hvis man hører efter, så kan man høre det pisse ned. Men den her er sgu meget gerne sidde fast. Og jeg kan bare flå i lortet, og der sker ikke en skid ved det. Ja, de der sataner, man må ikke det lige meget. Det gælder jeg på. Det er